Efter 2 års ufrivillig pause er Alsrevyen klar til at give coronaen baghjul og tyvstarte årets Tour de France med forestillingen Det er først vores tur. Det kan godt være, at Alspigen er forkalket, men det er Alsrevyen 2022 ikke. Et veloplagt revyhold er klar til at give dig underholdning og satire. Alsrevyens tur vil tage dig rundt fra det ene højdepunkt til det næste i årets begivenheder, både indenfor og uden for cykelverdenen. Gik du glip af en pointe eller to, fordi Alsrevyen cyklede for hurtigt? Eller forsøgte du forgæves at få billetter til årets Alsrevyen 2022? Så fortvivl ikke, for DK Syd har sædvanen tro optaget hele revyen, og i denne udsendelse bringer vi del 1 af den populære Alsrevy. Hvem var det? Det var Kasper. Han var med op til det store show. Det store show? Ja, Tour de France. Hvad så, venner? Er I klar? Hvem kommer først over målstregen ind i Sønderborg? Det er jeg! Nej, vent. Vi tyvstarter jo. Vent på mig. Velkommen til Alsrevy 2022. Det er først vores tur. Rigtig god fornøjelse. Hej hej med jer, vi er vilde, det er en dejlig dag. Nu har vi turen i den Alsrevy, skal fly os af. Så lad os glemme årene, hvor vi blev lukket ned. Nu står vi her igen, og den fornemmelse er fed. Så nu vil vi tage jer med på vores egen tur. Min omgang gode krig skal være vores dopingkur. Men jeg er nu tilbage, det er nu, at vi er på. Har vi kæmpet banen, så kan starten gå. Sker der noget i Sønderborg? Ja, Erik, du borgmester i de næste år. Hvad så med Ellen? Hvordan kunne det ske? Ja, Klaas, vi ville ikke, det var skidt, jeg har grint. Biogasanlæg, er de ikke på tværs? Ja, det giver stank, det kan vi høre ud i klas. Royal Run, ja, det var da lidt vildt. Jeg fik den løb den korte tur, det klarede han snit. Ja, det er kæs lige nu for vores halsrevy. Så der bliver gang i den her i vores kærtoby. Der bliver ikke tid til at tage en lille lur. Nu sprinter vi derudad i en sandvikstur. Så når vi vores mål, vi får en latterkur. Og nu giver vi den baghjul for. Det er først vores tur. Ja, det er dejligt. Jeg kan bare ikke lade være at se på jer og mærke atmosfæren. Ja. For det er 2 år siden, ja. Det var sgu ikke til at bære, da Mette lukkede inden premieren. Men heldigvis, ja, så er vi klar igen. Vi har blandet en mixtur. Vi håber, at I vil nyde det og tage med på vores tur. Hvornår må det er slut med al den snak om covid-19 og restriktioner, vi skal følge for at reducere og smitte. Nu må vi da have nået den absolute top, så Mette tager dig sammen og dikterer et smittestop. Og ved valget til vort byråd krævede se, der blev talt om, det kostede bare flere hundrede tusind. For der manglede et par stemmer, og de var sikre på, at de kom. Ja, ind, fordi hvad skulle ellers være fidusen? Men nej, den gik desværre ikke. Ingen konservativ kom ind. Og så kunne Erik Lauritsen blive siddende på sin pind. For Kleinsmidt valgte igen den røde side af byrådssalen. Så nu kunne Erik selv bestemme, hvordan han lagde kabalen. For venstre selv en trane, blev det valget nederlag. Nu skipper hun sgu borgen, for at vinde det næste slag. Det er synd for vores Alsrevy, hun er
Søren blevet syg? Nu står hun ikke nede ved rådhuset og troner. For hendes år er forkalket, ja. Så nu skal hun jo have nogle nye. Må ikke det koste sådan flere millioner? For byen skal forskønnes, ja. Så den er fin til Tour de France. I Sønderborg, der byder de sgu de store op til dans. Men mon der nu er penge nok i vores kommune passe. For hullerne i vejen viser tydeligt krisen krasse. Det gør den også for Benny, han røg i klimagrøft. Så for broen over til Fyn er Trine Bramsen ikke bløft. Tyske. Ja, hvordan går det? Jamen det går fint. Ja. Jeg vil lære dansk, så jeg kan blive her i Danmark. I dansker jo mangler jo arbejdskraft. Så jeg godt lige arbejder 37 timer ugen. Passer han i Tyskland? Hvad er det, du spiser? Ja, nu skal du jo se, Helmut. Det er jo et stykke med rullepølse, og så er det et stykke med hamburgryg. De har lille må jo smug med kærlighed til mig. Hvad? At de er et stykke med rollvurst og en hamburgerryggen dog. Som klein må de have gesmirt med lime. Nå, sovas! Ja, nej, nej dog, det sov du, den lader du blive ud i slaveri. Hvad laver du i weekenden? Jo, nu skal du høre dig. Jeg har da været ude for med en ny græsklippe. Den gamle land kunne slet med dig. Alles kaputt dog, så det må den nyt her jo. Hey Jungs, hvad så? Hey. Hvad snakker I om, eh? Jeg prøver at forklare Helmut her, at jeg var ude at få med en ny græsklippe her i weekend. Men han er jo helt blank, han forstår ingenting. Nej, Helmut, det er en krass slagermaskine, eh? Du ved, jeg kan jo mange sprog, jeg har været i mange lande, ikke? Jeg kan sige det på engelsk, jeg kan sige det på tysk, jeg kan da sige det på polsk. Jamen, det står ikke noget om det her i min tyske ordbog. Åh, nej. Hey, du. Har du ikke brød med i dag, eller hvad? Nej, jeg fester. Feste? Det kan du sgu da gøre, når du kommer hjem. Men du vil faste. Ej, ja, du kan jo kalde det, hvad du vil, men ved du hvad? Der er en eller anden tumpe udlænding herude, der er kørt ind i min kofange. Lav en stor bule, ikke? Ej, ja, så jeg skal ringe til min fætter, han er mekaniker. Ja. Oh. Ha, Vivi, så grand, eh? Hvad er det, han siger? Ja, det er jo egentlig her kø en bøjle i hans kufænger derude. Skal vi til at fange ku selv? Helmut! Nu irriterer du mig, altså. Du kan ikke smide op en kæk, så du jogger med over småkassen. Nu må du fandme lige på dig. Hvad kan du lige? Hvad laver Happy med sit hår ud fra sin hat? Det er hans hestehale. Færdighedsvans. Jeg er ikke forstået. Jeg lærer aldrig det danske sprog. Aldrig. Nej, Jungs. Pause er slut. Nej. Lad os komme ind og få omskåret i svin, eh? Ja. Nej, er det ikke dig? Jamen, det er da Solvej. Hej, Solvej. Nej, hvor din hund? Hvad har du gjort af lille pølle? Aflivet, den var belastende. Belastende? Den søde lille hund? Klimabelastende. Klimabelastende? Altså, hvad mener du? Du ved jo selv, hvor meget sådan en pudel brutter og bøvser. Jamen, børnene, altså, savner de ikke lille pølle? Men jeg ved, at de stadigvæk har deres hamster biver. Aflivet. Biver også aflivet. Jeg har lige besøgt min veninde i Hamburg. Ja. I en dieselbus. Økobalancen genoprettet. Børn, altså savner de ikke søde, bløde, lille, runde, buttede biver? Ja.
Du ved jo også godt selv, hvor meget sådan en brutter og bøvser. Det sprøjter ud med CO2. Jamen Solvej, det er vel begrænset, hvor meget CO2 der ligefrem kan sprøjte ud af sådan en lille hamster. Det er jo lige præcis det, det gør til, at vores klode er så klimabelastet. Der er ikke nogen, der tager ansvar. Jeg er kvarterets Greta Thunberg. Jeg tager ansvar af rollemodel og klimakompenserer. Altså, du kunne jo også rejse lidt mindre, Solvej. Jeg kan ikke undvære sol og varme. Nå, ja ja, men I har vel stadigvæk jeres lille guldfisk Stig. Turen til Dubai, du ved jo selv, hvor meget en fisk. Ja tak, brutter og bøvser, jeg tror, jeg har forstået den. Men Solvej, altså... Hvor er din mand? Ved du hvad, min mand? Jeg har altså ikke tid længere, jeg skal videre. Øge op til Middelhavet venter. Det giver desværre et kæmpe CO2-aftryk. Men din mand og børnene? De er i haven. Puha, jeg troede lige. Du ved jo selv, hvor meget sådan nogle brutter og bøvser. Chop, chop, chop. Men måske er det ikke nok. Ej, ved du hvad, jeg... Måske kunne vi lige... Ved du hvad, jeg skal ind der, Tobi, ses. Hej, hej. Er det godt nok der? Fejre skidt. Nå! Nå, hvad så der? Hvad der sket sådan der? Hvad der sker? Jeg tøs jo, der kom flere og flere turister her til Altså. Jo, sådan, men det er mest inde i Sønderborg. Ja. Og på grund af Tour de France, så fokuserer kommuner kun hos Sønderborg jo. Ja, ved du hvad? Jeg har da set, de har fået en fuldstændig ny havnefront derinde, og Rogard, den er overflot. Ja, den er blevet flot, det er den. Ja, og hullet i vej, de er blevet en orden, og cykelstier, de er helt glat og lige fint. Ja, for sådan. Og det er jo derfor, at Maja Park, de kun har råd til vores to. Det er hele resten af alles for. Ja, vi kan slet ikke nå... Lav, lav i Sabelav, stævning, kælting, klint, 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 bag hørup og kæ. Ja, velkommen til Als. Kan vi hjælpe dem med dig? Hvad? Kan vi hjælpe dig med noget? Nej tak. Jeg har vist styr på det. Jeg har planlagt en dejlig cykeltur rundt på øen. De der pakkerejser, de er ikke noget for mig. Jeg skal rundt til de steder, som ikke alle har opdaget endnu. Ikke noget med overrendte turiststeder. Jeg har planlagt, jeg skal til Sæbelev, stævning, kætting, klinting, kling, hvad hører og kær. Erbjerg, Lambjerg, Nopmark og Mumark, Gangnes, Mindebjerg. Tandslet, Torrum, Vestrum, Stenstrum, Hellerum, Hørum, Hav. Nørmark, Sønderby, Østerby, Østerham, Fjellby og Fynshav. Forhuden, Asserballe, Amstrad, Blæs, Borg, Brandbø, Lopsbøl og Ulkebøl. Men det ved jeg ikke helt. Ja, altså, hvis du vil passe godt på din cykel, så vil jeg anbefale dig, at du kun holder dig til Sønderborg, fordi vi kan ikke garantere for standard og rest af alles. Overhovedet, men og så vil jeg sige, kom med det i 2023, for så tror jeg faktisk, vi også har noget at være. Og vi i Sæbelev, stævning, kænting, kling, ting, kling, hvad hører op og kan. Kat, kat, lam, ja, nok, bakker, mund, mak, gang, med så vildt, løb, gæt. Skat, skat, tår, hvor, hæt, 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 hvor, hæ
det er jo ikke julefrokost med Radikal Venstre, vel? Altså, nej, vi har lige nogle ting, vi lige skal have styr på. Det er bare lige et par fluebæne, vi lige skal sætte, så kan vi. Kom nu, Mark. Ja, men det skal vi. Har der været kys og berøringer inden for den sidste halve time? Så er det snok i det her. Okay. Kom nu, Mark. Har der været nydende lyde? Nej. Nydende, ikke nynnende. Nydende? Ja, sådan... Det er ligesom, hvis du spiser en is. Nej, sådan en hjorte-agtig. Ej, altså en hjort, der spiser is? Nej, sådan som hjort, det er brunstig. Okay. Har der været observeret en bevægelse? Har der været en relevant hoftebevægelse fra kvinden? Ellers må elskovsakt ikke påbegyndes. Godt så. Så skal du bare gå ikke hen med mit ID. Hvad? Ja, lige så nem ID, bare det nye. Ej, altså. Du får jeg først til juni, når jeg fylder 15. Sugar Daddy! Jeg kommer nu.
satan, Gunne? Jamen... Sæt du her? Hvad er det sket? Er du tror, der lige blev gift? Ja. Er der kommet en slange i paradis, eller hvad? Nej, men nej. Men der er mogulig. Nej, det er kun den anaconda, det skal være det jo. Nå, ja. Men da jeg tænkte over, så er det måske mere slangetemmes, der er noget galt med. Nej. Jeg kom lige her fra pølsevogn, Auto. Jeg blev simpelthen nødt til lidt væk hjemmefra. Nå, hun er så en lille sexmonster. Du kan holde til det jo. Ej, jo. Ej, du misforstår du. Hvilken mand kan der få for mig sex? Ej, de 4-5-6 gange om dagen, det kan jeg som en salt. Det er sådan. Hvad sagde han, Gunnar? Jo, man kan vel også træne sig op, tænker jeg. Og det er vel heldigt med at forspille hver gang så. For så er det lavet rundt jo. Nej, ved du hvad? Nogle gange, så bruger jeg jo 2 minutter. Andre gang, jeg så kan det rigtig stærkt. Jo, men fortæl dig lidt mere, altså jeg tænker, altså er jødt lille til navn. I hvert fald ikke til så mange. Det er jo ikke fordi, hun ikke kan lave mig, vel? Nej, det kan jeg jo godt se, Gunne. Nå, nej, men det er jo hun, der har os til at lave som kanin, ikke du? Ja, ikke kun over sexfront, jo, men over ham og ham, det. Jamen så. Lav som kanin, ikke? Hvad mener du med det egentlig? Ja, det er da kål i lang bane, mand. Hun køffer frøkål og hvidkål. Rosenkål og blomkål. Hun køffer du frost, hun køffer frisk, hun hakker. Hun putter det i græs. De alle steder, jeg kan simpelthen ikke mene det. Satan, så kan jeg da godt forstå, du. Nej, jo. Stam kun i hen ved pølsevogn, mand. Ja, ikke hva'? Jo. Jeg kommer helt til at svælge, Nato. Ja, det kan jeg godt se, du. Men hvad er problemet egentlig? Du har fedpøls, og så vidt jeg kan høre, så giver du over pøls. Jo, men Gurli nu. Hun blev jo stegtosset, hvad der gav fiste hjem. Ja. Så jeg skal jo have fundet en eller anden undskyldning til, hvorfor jeg er hjemme i. Nå, men under anden kan man også sige, at du kommer jo af med et tryk, hvor mange måde kan ligesom lægge mærke til her. Ja. Ja, men hun blev jo så dævlens mistroisk, du, hvad alle er hjemme med. Ja. Så jeg skal jo have fundet noget hjælp eller andet. Ja, ja. Kom op her hele tiden. Ja, ved du hvad, nu tror jeg, nu har jeg fattet, hvad du mener. Ja. Nu skal du høre her, Gunne, jeg kan hjælpe dig. Du skal have lært at klemme balle godt sammen. Bare tryk til. Sådan. Ja, mere nu. Sådan det. Og når du så har fuldstændig... Det er sådan art jo, ikke? Ja. Helt i kaos, ikke? Ja, det er det. Så er det i din lille karotbil, ikke? Og ja. Så kvæs. Fuld ham. Ja, fanden sker det. Kvæsterne sker aldrig skidt. Har du ikke hørt det? Nej. Erik Lauritsen, henne i. Ja. Han er fanden gammel at få nu af. Ved du hvad, der er jo ikke biogas nok derude, jo, til at skide. Ja. Vi sender byrådet derude, og vi sender alle borgere derude med deres tarmgas. Nå. Og ved du hvad det vilde er? Det er sgu da penge i det ski. Ejja. Du får 50 kroner hver gang. Så smutter jeg nu da. Nej, prøv at vente. Fordi han har opfundet nu et slogan. Har det? Det er han god til. Han er fandme møgfri. Hvad var det nu? Lad ikke din brudder komme og tværs. Kom ud og arme ham i kværs. Hvad sagde han det? Mændene til ro. De har en udbredt meget dårlig vane. At stoppe det, jeg havde ikke mod. Og det var ikke let, vi skulle finde os i med tv hver der seks på tur. Så kom hende der, I ved, Sofie Linde. Og hun var sørme blevet rigtig sur. Det eneste vi ville var et bedre job, for vi var klar. Men
prisen var, at chefen ville have sex. Men Linde fik dem med nakken, ja, de røg ud med hele pakken. Mon ikke de synes, at Linde er en heks? Da Morten tog på Lottes inderlom, så slikkede Frank en dame lidt i øret, lidt festligt over ridslet i forsorg. Det eneste de ville var at kilde lidt og sige skat, men det kunne pigerne bare ikke lide. Og andre klarede det med Frank på gulvet i et mellemgang, og vores modstand var dem ikke en skid. Han og så Carter, han var blevet stresset. Massage skulle der til en kvindegunst. Men pigen følte sig pludselig meget presset, da stress blev vendt til Carters store brunst. Væltet ind med syge, krænke sager. Nogen synes, at det var noget pjat. Men er skøn, men ikke at behager. Og tvang det af, da bare dybt godnat. Ej, okay. Nu laver vi da show med pigen uden digilo. Så glem bare vide alt om politik. De damer er en dejlig ting, de kunne de sex og sidde spring. De vil lige kunne køre os ikke en prik. Nej, for helvede, det kommer Marianne Hjelved. Rør ved mig, så jeg føler, at jeg lever. Hotel Alse kører, restaurant Søndene kører, og så danser chefen, så de ansatte kan se, at bossen han er glad. De giver god arbejdsstemning. Jeg er en lille dansemus, ja. Men ved I hvad? Det var nu ikke en nem start, vi havde på vores restaurant Søndene, ja. Ja, fordi først så var duene jo forkerte, og så var isterningerne pilskæve. Jeg kastede lort i alt sundt, sagde jeg. Ja, og så blev vores møbler stjålet, og så kom coronaen jo. Men det var nu ikke tid forgæves, for mens jeg var derhjemme, så begyndte jeg at lave nogle mavebøjninger, og jeg er faktisk blevet rigtig god til dem, og jeg synes lige, I skal se dem her i aften. Det kommer nu. En mave, mave, flere maver, alle maverne. Det var mavebøjning. Det var da meget nemt. Jeg synes faktisk, det hjulpet en lille smule. Det må du godt se, hva'? Ja. Ja, men altså, det er jo en tid, jeg faktisk gerne vil til at glemme igen. Apropos glemme, så forleden dag, så sad der jo en gæst i restaurantens bar, og han drak og drak. Han drak sig jo heldig ihjel, så gik jeg over til ham og sagde, min ven, hvorfor drikker du? Hvad er der vej? Hvorfor drikker du så meget? Jeg drikker for at glemme alt, siger han. Okay, kammerat, skal jeg så lige bede om at betale forud? Jeg sætter min stjerne, som jeg vil. Nu er den ikke længere på spil. Så fik vi da lige den første sønderjyske Michelin-stjerne til restaurant 17. Og jeg er slet ikke med endnu. Jeg går efter 2 stjerner til Sønderborg og til Hotel Alsica restaurant 17. Ja. Det kører bare for mig. Jeg er en lille dansemus, fordi I er vild med dans, de vil have mig. Masterchef, de vil have mig, og jeg har et nyt hus på fedet, mand. Det kører bare for mig. Jeg moonwalker sgu lige, eller... Ja, alt bevægelse er jo godt. Jeg har også begyndt at cykle. Og forleden dag, så cyklede jeg op til Rådhuset for at aflevere en invitation til byrødderne. Og så kommer jeg jo så derop og stiller min cykel op ad muren. Og så sker der jo ikke andet, når der kommer en rådhusbetjent forbi, og så siger han til mig, altså, du må ikke stille din cykel der, fordi Venstre de har gruppemøde, og de kommer forbi din cykel lige om lidt. Ingen problem, siger jeg til ham. Jeg har låst den. Ja, det er chefen, ja. Er der ikke mere henkomt bavianrøv? Jamen, hvordan hulen skaffer vi bavianrøv? Jamen, det skal være lokale råvarer. Byrådet? Nej, det bliver da for sejt og for mærkeligt.
Det øvrige, den vi skal servere for. Det ved jeg ikke. Se nu bare at skaffe noget aberøv. Pronto! Så gør jeg det. Nå, Yrsa, kan du... Yrsa Kirsebær hedder hun. Yrsa Kirsebær. Ja. Kan du gå og ligge med de andre børn? Så kan jeg lige give din mor en rundvisning her. Ja, og husk nu, skat. Embrace. Amen, hun er da fantastisk. Ja. Nå ja, men det er vores køkken. Og der kan du se, at vi er ved at forberede dagens ret, svensk pølselægt og børn, vi elsker. Så... Ej, altså Kirse Yrsebær, hun er altså veganer. Så har I noget, som alle børn kan spise, som tænker bare lidt på miljøet? Det nu er det jo altså børn, men jo, vi har da nok et alternativ, når nå. Guldrører når... Ja. Ja. Men skal vi gå videre til hygiejneformen? Ja, altså undskyld, jeg lige afbryder, men er det plastikservice, jeg ser der? Altså, tænk dog på alle de små babyskildpadder, som dør ude i verdenshavene. Altså, moder jord havde jo ikke givet os den her jord, for vi ligesom skulle destruere den, vel? Jamen, vi tænker da over miljø. Kunne du ikke tænke dig en kop kaffe? Jo, det kunne være meget dejligt. Vil du have lidt mælk i? Bare en lille smule. Nej, stop en gang. Hvad er dog det der? Det er jo minimælk. Har du noget problem med det? Vi har ikke havremælk eller mandelmælk. Ej, det har vi ikke. Ej, vil du være så springer jeg over. Det skal jeg ikke have noget af. Mor, ja, jeg har lige byttet med arbejde med Lolla og fået den her mad. Den smager så godt. Ej, hvad er det der? Jamen, Yrsa Kirsebær, det er jo leverpostej. Fy! Nu var du altså til at styre det lidt. Ej, altså, det er jo simpelthen for meget der. Nej, lad mig nu en bras. Mine omgivelser er bedre, så mor, det er godt hyggeligt, altså. Ej. Ikke hør mig nu. Ej, altså, jeg gider ikke det her. Ingenting. Nu kunne det ikke prikke, så den plingeling. Der var en, der var to, der var tre, der var fire, der var fem, der fik et stik. Der var seks, der var syv, der var otte, der var ni. Måske så fem i ti. Delta, den skal have tæsk, for så halvdigt ho. Helt fra Brasilien. Så nu har vi to jo. Der var en, der var to, der var tre, der var fire, der var fem, der fik et stik. Der var seks, der var syv, der var otte, der var ni. Måske så nævigt ti. Influenza er sæsonen nu. Så kan jo intet ske. Så nu har vi tre. Der var en, der var to, der var tre, der var fire, der var fem, der fik et stik. Der var seks, der var syv, der var otte, der var ni, måske så næv i ti. Jungletrum fra helt fra Afrika. Nu gik det tumpe galt. Vi fem, seks, syv, otte. Der var en, der var to, der var tre, der var fire, der var fem, der stak. De smidte hinanden. Der var seks, der var syv, der var otte, der var ni. Vi smidte trådene ti. Så nu har jeg koldt med et vaccinedrop.
Og med mit iPhone kan selv sig stop. 3 af 2 af 3 af 4 af 5 vaccinestik. Af 6 af 7 af 8 af 9. Og nu tager jeg nummer 10. Det er så dejligt aften, det er det. For influenza. Jeg har ondt i hele min krop, i særlighed. Nej, hvorfor det der? Ja, fordi jeg er syg. Nej, det er du da vel ikke. Jo, de sagde, at jeg er en eller anden infiltration kommet for at give os en sygdom. Og at det er en form for voldtægt, altså nav, jeg ved det. Nej, har de jo voldtaget den nu? Nej, det har jeg da, jeg er bare syg. Nå. Hans, så det er bare. Får jeg frisk med en sprøjt? Og fanden er jo sådan noget sprøjte nummer influenza. Da jeg har sprøjtet med det ene, og jeg sprøjtet med det andet. Men I skal tænke jer rigtig godt om, fordi jeg kan kun sprøjte det ene gang i jer, hvad? Ja. Jo. Men hvor mange gange har du krævet? Og hvad koster det? Og det koster en af det ganske gratis at blive sprøjtet her ved mig, hva? Men I skal tænke jer rigtig godt om, fordi jeg kan kun sprøjte det ene gang i jer, hvad? Så skal vi have to. Nå, og det er helt sikkert. Ja, hvorfor Jens skal I så have? Ja, den må influenza. Ja, to må influenza, tak. Ja, og som jeg så i før, det er helt sikkert, fordi når jeg først er sprøjt, så er der ingen vej tilbage. Ja, okay, det har vi forstået. Ja, så kom her, så er det to må influenza. Så er der drik. Ej, fej da. Jeg har drik, så fået en ny smag. Jeg kunne den ikke dårlig. Men fandme have let den bedst. Du har da forgiftet vores lille hæt. Skal I med den her, eller? Ja, vi skal lige havse og løse den med smart i to, ikke? Og prøv at se her. Selvom vi er godkendt, så er vi et sikre. Jeg får bandet AstraZeneca igen. Giv snart et lille. Henriette har valgt, at fra nu af gerne vil kaldes for Hen. Ja, det beskriver bare at hende, ja, Hen bedst. Så nu er jeg altså på vej hen til hende. Ja, det er lidt hen i vejret det hele, men må ikke vi finde ud af det hen ad vejen. Ja, så Henrik, min nabo, har også valgt gerne at vil kaldes for Hen. Men det forklarer måske også, at de kjoler som Hen har i skabet efter han, hens mor. Men det minder mig jo også om, at Henrik og Henriette, de kender jo hinanden. Så det kunne jo være, at jeg skulle høre, om han ville med hen til hende. Eller skulle jeg gå hen til hende, for at høre, om han ville med hen til hende. Ja, det kan jo gå hen og hen, men jeg selv bliver til sådan en hen. Ej, det er helt hen i vejret. Jeg går derhen nu, med alle mine hænder, mine to hænder. Jeg ejer både mark og eng, og det er dansk natur. Min mink må ikke avles her, for så bliver Mette sur. Hun siger, de spreder sygdom og er en risiko. Så hele min besætning måtte stille deres træsko. Som landmand er jeg alligevel stolt og gør, hvad Mette siger. Og selvom det gør ondt, alt mens min gælden stiger, så må jeg lave noget andet, til mine minke er genopstande. Ja, og så husk lige at se de der to jobs inde på mandag, ikke? Ja, skal nok. Hej Henrik. Hej. Velkommen til Jobcenter Sønderborg. Jo. Vi tror på dig.
Nå. Nå, skal vi komme i gang med din jobafklaringssamtale? Ja. Det var også ærgerligt med din mink, var Henrik? Ja. Men når de fra regeringen af kommer med nye retningslinjer, så er det jo bare om at følge trop. Ja. Det har vi i hvert fald stor erfaring med herinde. Og det leder mig jo direkte videre til, hvorfor det er, vi sidder her i dag. Vi skal nemlig hurtigst muligt have dig ud på arbejdsmarkedet igen. Her på jobcenteret siger vi nemlig, vi tror på dig og dine jobmuligheder. Jo, men tak for tilliden der, unge dame. Men hvem skulle have ansat mig? Jeg har jo ikke lavet andet som opdræt mink, siden jeg var 17. Og da mit erhverv det er nu er væk, hvad skal jeg så lave? ABC, Henrik. Ja, altså alfabetet, det kan jeg godt. Ja, jeg ved godt, du godt kan alfabetet, men jeg taler altså om ABC jobplanen. For ser du, der er A-jobs, som er drømmejobbet. Og så er der B-jobs, som er det gode og sådan acceptable job. Ja, så skal vi lige huske på, at et job nødvendigvis ikke behøver at være lystbetonet. Så derfor så har vi det, vi kalder for C-jobs, som bare det, der giver smør til brødet. Jamen, smør du? Jeg har ingen erfaring med malkekvæl, så det sender du mig ikke ud i. Nej, Henrik, jeg tror heller ikke, vi er ved C-jobs endnu. Men da dit drømmejob jo sådan lidt er gået op i røg, ja, så skal vi jo finde ud af, hvilken anden kasse i samfundet du passer ind i. Ja, altså, jeg har jo mest erfaring med opdræt af dyr i bure. Sådan indlukket hele tiden, med begrænset adgang til frisk luft og med minimal stimulation i hverdagen. Ja. Say no more, Henrik. De mangler en ny fysik- og biologilærer nede på Humlehøjskolen. Du starter på mandag. Og så siger vi velkommen til Dansk Krænkederby 2022 for Hørehæmmet, direkte fra Jysk Væddeløbsbane. Et traditionsrigt løb, hvor store anerkendte krænkelser har vundet historiske sejre. Ja, hvem husker ikke Halenæres mange triumfer? Halenære indgik jo senere i et flot avlsarbejde og er stamfar til mange af de krænkelser, vi møder i de store internationale løb i dag. Og så går starten! Nærbolle ligger hårdt ud, og dernæst lastepad. Lille Dillermand kommer også godt fra starten og går hårdt til Sorte Sambo. Lille Dillermand har læst sit skævt til Sorte Sambo. Sorte Sambo er bare en bedre fysisk stand, end stand Lille Dillermand har svært ved at opnå. Lille Sorte Sambo afviser behændigt Lille Dillermand. Øjeblik! Det er en ung blond pige, der endnu ikke har forladt startboksen. Den virker lidt desorienteret. Måske er presset for stort i et felt, hvor mange erfarne krænkelser. Og hvad nu? Det er fatshaming, der er oppe på siden af bagdørsindianer. Bagdørsindianer presser konstant mandepad bagfra. Fatshaming presser nu også mandepad. Mandepad bliver voldsomt klemt. Men nu afviser mandepad dygtigt fatshaming. Slaskepad kan ikke længere klare presset og dasker gennem feltet. Bagdørsindianer hænger solidt bag på mandepad. Lille Dillermand glider nu også ud. Var ellers helt oppe i en kort stund, men var slippe og lægge sig i slipstrømmen af slaskepad. Det er ikke en ønskeposition for Lille Dillermand. Men så rykker Lille Dillermand saftsus med igen og kommer forbi bagdørsindianer. Nærbolle, der kom godt fra start, er stadig godt med. Og Sorte Sambo har stadig kontakt. Men hvad nu? Det er en ung blond pige, der løber den modsatte vej. Altså imod løbsretning. Hun er nu indfanget. Så nærmer fælles sig mållinjen. Det er meget tæt. Lille Dillermand har nu kæmpet sig op og fører nu med et halvt hoved. Og nu passerer de mållinjen. Først Lille Dillermand, dernæst mandepad, skaffer fuld af bagdørsindianer. Lille Dillermand er vinder af Dansk Krænkederby 2022. Så er det slut med at sige Lille Dillermand. Lille Diller hen vinker stolt til publikum. Hallo, fru. Stop lige her. Hvad er du smed i behoven? Det var bare en papbarn fra solen. Ja, så er det godt, at jeg fik stoppet det i miljøsvineri. Hvad mener du? Hvad er det der? Det er bare en lille bitte smule plastik. Tag med sneden i kagedu. Plast i plasteholder og pap i papbeholder. Det er jo ikke raketvidenskab, vel? Nej. Men hvad er det der for en fin beholder, du har med til mig her? Jamen, det er Sønderborg Kommunes nye klimaaktionplan. Borgerne skal fremover stille og sortere i 10 forskellige affaldsfragmenter. Så det har aldrig været sådan at være klimabevidst. Ah, jeg synes, du er så godt nok. Det er lidt kompliceret. Fisseras. Nå, stop! Hvad er det? Det er bare nogle nødder fra julen. De er blevet lidt gamle. Kan du høre det, Fusse? Hvad er det? Det er nøden. Ja, det er nøden. Udenom er skallen. Det skal sorteres. Skallen skal i madfald,
Og nøden skal i deponi. Ni? Jamen, der er jo kun fire beholder, og så den der lille lave røde tinges. Hvad mener den? Ja, men nu skal du til at knække nøden. Hvor skal den skal ud i deponi? I glasen, ja. Men der er jo så mange. Så jeg bekymrer du? Nej. Føj for stang! Har du smidt din afdøde mand i beholderen? Nej, der er ikke plads. Han ligger da i de ukendte på kirkegården. Er du helt sikker, at jeg synes, det er nogen, som bevæger sig dernede? Ja, det kunne jo være meget sjovt, hvis der var noget, der bevæger sig andre steder. Men, altså det der med stanken, det er jo fordi, der går så længe imellem tømmer. Tænk dig at smadre kloden fuldstændig. Nej, det har jeg ikke. Hvad mener du? Ja. Er vi tegnet med byen? Jo, og det er fordi, jeg er begyndt at gå til kongekirkehuset og tænde på skolen. Og det her, det er så en af dem med mig selv. Den blev ikke så god. Næh. Nej, han er ikke 17 længere. Ja, det er tydeligt. Ja. Men det er jo altså tegnet med blyen. Skal du til at få granatoren ud med bly? Jamen, er det ikke noget med, at der ikke er bly i blyen længere? Ja, alle blyantræer skal vaskes ud, og papir skal i beholder. Ja, vi skal beholde for sådan noget. Jeg er helt sikker på, at det er beholder 3 rum. Nej, det er selvfølgelig beholder 1 rum 2. Nej, nu ved jeg det. Jeg ved det. Det er beholder 2 rum 5. Vi er jo alle sammen også, som vi siger, er klar. I pap og papbeholder. Bly på jord! Nu har du lige lavet en alvorlig blyforurening på din hund. Åh, oh, nej. Jeg er altså nødt til at kontakte miljømyndighederne. Øv! Jeg er så nødt til at smække sæden på den her. Hvorfor? Jamen, håndtaget peger væk fra kørselsgrænden, så jeg må ikke tage med. Kan du have en rigtig god dag, fru Sønsen? Ja, vi ved jo godt, det hele skal foregå i Sønderborg. Men nu er det først vores tur. Det er vores tur. Det er din tur og min tur. Det er Olles tur, så kom nu med. Kom nu med. Ja, det er vores tur. Det er din tur og min tur. Det er Olles tur, så kom nu med. Hans er den ø, jeg kender bedst. Det ringte en, der rive i en hest. En syd. Ah, jeg prøver i Sønderborg i kul. Og når er det jul? Nej, jo. Det er sgu da fordi, det er der vores stedet af Tour de France. Ja, Tour og Tour, det giver fint. Ej, nu må du fremme holde over. Jeg kæmper for meget, det der. Det er vores tur. Det er din tur og min tur, det er Olles tur, så kom nu med. Kom så med. Det er vores tur. Det er din tur og min tur, det er Olles tur, så kom nu med. Ja, alt er den ø, jeg kender bedst. Og i Gustenborg, der er vi en fest og god gæst. Og det er nemlig vores ældste ny. Og hvad er det ny? Nej, jo. Det er jo fordi, det først er vores tur. Når man lige så er det tur og tur. Fire. Nå, fremhold. Nej, kom. Det er vores tur. Det er min tur. Og din tur. Og vi er alle tur. Så kom nu med. Det er vores tur. Og det er min tur. Og det er min tur. Og det er nu, du kan min tur. Og det er kun min tur. Fordi jeg er så. Ja, og nu tror jeg, at jeg har det. Ej, helt ærligt.
Dette var første del af Altsrevyen 2022, som vi sender over to afsnit. Du kan se begge dele af Altsrevyen på DK Syds hjemmeside dksyd.dk.